Den historie, som skjaldene fortalte, den handlede om Kong Erik Klipping. Eller klippeøje, som de også kaldte ham. Og klippeøje, det hedder han, fordi han havde sådan en øjensygdom, som fik en til at blinke med øjnene hele tiden. Det hedder klippe. Det gjorde han. Og øh, Kong Erik han var i konge i Danmark i 1286. Og for at blive konge i Danmark, så havde han måttet afgive en håndfæstning ved Dannehoffe i Nyborg til riges stærke mænd, om at de skulle dele magten. Men øh, kongen, han ville ikke dele magten. Han ville have den for sig selv. Og så havde han to store laster. Og den ene... Det var, at han kunne ikke lade de unge kvinder i fred. Og der fik han mange fjender. Også hans egen herfører, Marsk Stig Andersen, som var trolovet med Jomfru Inge. Og da han, kongen havde sendt ham til Sverige for at kæmpe mod svenskerne, så havde han bejlet til Jomfru Inge. Det havde Marsk Stig svoret på kongens liv. Og så havde han også en anden last, som skulle komme til at koste ham livet. Og det var, at han var vild med jagt og drag på jagt. Vilde jagter til hest. Og øh, på det her tidspunkt, så var der meget ufred i landet. Der var røverbander og, og krig rundt omkring og ufred. Og, og kongen, øh, han holdt til på slottet i Skanderborg. Og der blev han helst inde for, at det var for farligt at drage rundt i rige. Og han sad egentlig der på slottet i Skanderborg og kede sig lidt. Og Drost Peder, som var hans tro, kammersvend, han fortalte ham om alle de skønne ting, man kunne, når man kunne drage rundt i landet. Og herre, når der igen er fred for røverne, så inviterer jeg dig op på mit gods Harastrup ved Viborg, der er der noget af det bedste kronvild i hele landet, og så skal vi lave en ordentlig stor jagt. Ja, ja, Peder, sagde han. Det vil jeg gerne. Kan vi ikke drage her afsted i sted med det samme? Nej, sagde peder. det er alt for farligt, men vent kun. Og Rane Jonsen, han hørte den snak, og han sagde til kongen, ha, du, kong, du er da ikke bange for et par røvere. Sig dog ja til Drosspæder. Du trænger til at komme på jagt. Sig dog ja. Og så bestemte kongen sig for at, at drage på jagt, at tage mod drospæders bud. Og han kaldte ham for sig og sagde, jeg vil rejse op til Harstrup på dit gods og gå på jagt, sådan som du har budt mig. Og kongen befalede, og det blev som kongen havde sagt, de drog afsted i stort følge, op igennem Jylland. Og der var mange farer, men de kom forbi dem alle, og, og der blev jagt, en prægtig jagt. De jo afsted på hesteryg, og jo efter dyrene, til de var så trætte, så de kunne nedlægge dem. Og kongen elskede den form for jagt. Og de jo afsted hele dagen, og det var de prægtigste rådyr, der var der, kronvildt og øh, hen ad eftermiddagen i skumringen, så var der en af kongens mænd, der styrte på sin hest og kom svært til skade. Og jagten blev blæst af, for at nu måtte man søge ly på godset for natten, og fortsætte jagten dagen derpå. Men lige netop da, der var der et prægtigt krondyr, der sprang hen over en lysning i nærheden. Og Rane Jonsen, han greb jagthårene og blæste op til jagt og kongen, han satte af. Han sporede hesten og satte efter krondyret, og drengene, som var med ham, fulgte ham, som de skulle. Og efter satte også Rane Jonsen. Og så red de afsted efter det store krondyr ind igennem skoven. Men øh, snart var mørke over dem. Og snart kunne de ikke længere sidde på hestene, fordi der var grene i luften, og de blev revet og flået i klæderne, og og de måtte stå i hestene og trække hestene igennem den mørke skov, og krondyret var for længst borte. Og de opdagede, at de var kommet væk fra de andre. De kunne ikke høre dem i nærheden. Og kongen mærkede ængstelsen i sin krop. Varslet. Det var blevet varslet. Sankt Cecilienatten skulle han finde sin bane han havde ikke regnet det for noget, men alligevel, som han gik der i den mørke skov, så kom det over ham. Han stoppede op og kiggede på René Jonsen og sagde: Du, min tro, kammer Svend, René Jonsen, men du vil stå mig bi i denne mørke nat. Ja, herre, sagde René Jonsen og kiggede den anden vej. Ja, herre, jeg vil altid stå dig bi. Jeg er din tro, kammer Svend. Og drengene så han kigge den anden vej og de mærke ængstelsen i deres krop. Og så gik de endnu en tid der i skoven i mørke og kunne ikke se en hånd for sig. Men så kom de til et sted, hvor der var længere mellem træerne. Og pludselig så de også lys i de fjerne. Svage, blafrende lys. Arne Jonsen stoppede op og sagde, Det kommer mig i hu, herre, at det er landsbyen Finderup. Vi kan søge ly der for natten, Bønderne i Finderup er fredelige folk, og de vil bestemt give os ly for natten. Hej, sagde kongen, er det, ikke, er det ikke bedre at drage til slottet i Viborg? Det er mere sikkert. Nej, herre, det er alt for langt. Lad os søge ly for natten her, og inden at morgen kommer, så drager vi videre mod Viborg. Godt, sagde kongen. Gå lige over først og se, om der er fri bane. Ja, sagde Rane Jonsen. Og så øh, sporede han sin hest og stod over mod landsbyen, og i det samme så slukkede lyset i flere af husene. Der var kun det ene lys, der var tilbage i den gamle kørelade. Og så så kongen, at øh, der var ryttere, som sadle op og satte til hest, og Rane Jonsen red forbi dem. Var det ikke som om, han vekslede et ord med dem? Ej. Og lidt efter, så kom Rane Jonsen tilbage. Herre, der er fri bane. Der er ingen i kørladen. Vi står lejr der for natten og stænger porten. Og inden lyset kommer, så drager vi videre i sikkerhed i Viborg. Godt, sagde kongen. Og så redde de over til laden. Og de stod af hestene, og drengene trak hestene op bag i køreladen og gav dem vand og haver Og kongen, han gik op i køreladen, og han kastede sig i halmbunken allerbærest. Han var fuldstændig forkommen af jagt og, og ængstelse. Han sad der i halmen og tænkte. Han mærkede angsten, og han tænkte på alle varslerne. Jeg stænger porten, sagde Rane Jonsen. Og så skubbede han halm hen foran porten. Så meget halm, at han kunne nå og lægge den øverste rile på. Det er sådan et bræt, man sætter på tværs. Og så tog han den tunge rile. Det var den spjelken, som skulle i for neden. Den lå over i siden af laden, og han kunne sådan lige tage den med to arme. Skal vi hjælpe dig, sagde kongen. Nej, herre, jeg klarer det selv. Og så tog han bjælken, og så gik han over, og så lagde han den ned bag ved halmbunken. Men han lagde den ikke op, så den låste porten. Og porten gav sig i blæsten. Nu har du vel forsvarligt stænge, sagde kongen. Ja, herre, stol på mig, sagde Rane Jonsen. Og så øh, stod de. Og så stod han der ved porten og, og lyttede. Og kongen sad derovre i halmen. Han mærkede ængstelsen og tænkte på det der varsel, han havde hørt, at hende der, Seersken, havde sagt, at, at der var en sammensværgelse, han skulle tage sig i akt. Og han havde spurgt, hvor mange der var. Og hun havde sagt, at der var lige så mange, som der var knapper i hans kofte. Og så begyndte han at tælle knapperne i koften, og han talte 1, 2, 3, 4, 5 til 11. Og han syntes, der skulle være 12. Og han sagde til Rane Jonsen, Herre, Rane, min kammersven, det forekommer mig, at der kun er 11 knapper. Jeg synes, det skulle være 12. Nej, herre, sagde Rane Jonsen. Der er 11, der har aldrig været andet end 11. Jeg ved det, for jeg har givet dig den på så mange gange, Godt, sagde kongen, og han var stadigvæk ængstelig. Drengene mærkede ængstelsen, og de gik hen og satte sig på hver sin side af kongen og sagde, Herre, lad os bede til Gud i denne mørke nat. Ej, drenge, mig nytter ingen bønder, men bed I kun for jeres Herre og Gud. Så bad drengene deres bøn. Og så var det, at de hørte hestehove i det fjerne. Gem dig, sagde Rane Jonsen. Gem dig i halmen. Og hvis de kommer den vej, så siger vi bare, at her i køreladen er kun mig, Rane Jonsen, og kongens gus. og at kongen længst er i Viborg. Og godt, sagde kongen. Og så kravlede han ned under halmen. Og Rane Jonsen slukkede lampen, som hang der i loftet ved porten. Og porten gav sig i blæsten. Og rytterne kom den vej. Det var heste, det var mange heste. Man kunne høre dem, og man kunne høre de her rustninger. Og så blev der helt stille en stund. Og kongen troede, at de var draget videre. Men et øjeblik efter, så buldrede det på porten med spydspidser. Kong Erik, kom ud og få din bekomst, lød stemmerne. Og kongen, han lå bare der og var bange. Og så begyndte de rigtig at banke på porten, og den øverste rige knækkede så let som en tændstik. Og så gik porten op. Så stod de der, 11 mand i munkekutter, med trukket svær og fakler. Og de lyste rundt i laden, og Rane Jonsen greb sin kår, som han havde ved sin side, og stillede sig i positur, og jeg er Rane Jonsen, den tro kammersvind. Jeg vil beskytte min konge, sagde han og pegede over mod halmen bagved. Og drengene så hans fejeri, og de løb frem for at tage kornen fra ham. han fejede dem til side. Og de elve fejede også Rane Jonsen til side. Og så gik de over mod halmbunken. Og så var der en af mændene, der kastede sig skrigende ned i bunken og huggede med sin daggert og kongen skreg, og så blev der stille. Og så gik alle 11 mænd derover med deres svær, og så stak de ned i halmen. Og så stod de igen i døren med faklerne, og så smed de faklerne ned i halmen, og ilden blussede op, og så sprang de til hest. Og Rainer Jonsen sprang også til hest. Og så satte de afsted, alle 12. ud i mørke. Og drengene så, hvordan et flammerne slog op, og de løste hesten og piskede dem ud af laden, og så tog de fat i benene på deres døde konge. Og de trak ham ud igennem det brændende halm, og ud i sandet, ude foran køreladen, og så sad de der i sandet sammen med deres døde konge, og at mens blodet piblede ud i sandet. Og det var der, de sad dengang, at Nils havde nået frem til Finor og var vidne til et kongemord.